Hej og velkommen til den her video. Jeg vil prøve at se om jeg kommer ind og spille lidt Minecraft. Ja, Minecraft. Det er sgu længe siden jeg har spillet det. Nå, nu fucker min Minecraft bare lidt op, tror jeg. Ja, her, multiplayer. Lad os komme ind og spille lidt på Dupcraft. Kom, lad os med det her. Lad os skærmen stå. Jeg står for min ens hoved. Og hvis I vil skæmme, det er sådan rimelig folk. Nå. Lad os se hvad de har her. På kursserver. Der kan man gøre. Donator, Only World, Skyblock, Hunger Games, Kit PvP, eller PvP. Det ved jeg sgu ikke lige hvad. Lad os prøve at gå ind. Skal vi prøve at tage en Pyro class? Lad os prøve det. Eller det her med remember to choose a kit. The layer kits are turning 0. Fall damage is disabled. Jump down. Commander Kings. Okay. Okay, der døde jeg så. Det er det første gang jeg har så prøvet det her, så det... man kan farve sit leder nu. Det vidste jeg ikke. Så jeg prøver til sådan en heavy her. Ja, jeg har prøvet det. Heavy kan snige. Jeg prøver at snige lidt væk. Det her, det ligner meget. Det her, det er Hunger Games serveren. Som du bare kan spille et andet på. Lad os se hvordan det bliver. Oh my god. Lad os prøve lige at gå ud, og så går vi ind på den her igen. Lad os se hvad de ellers har her. Kreativ server, survival server. Skal vi prøve at tage lidt parkour herovre? Det skal vi vist. Og der regner det, og det lægger endnu mere, når man optager. Så vi kan sige, oh shit. Nå. Fuck det, jeg har på dude, jeg gør det her, og det er lige meget. Så vi kan der kunne I lige se, at jeg fik et lag. Shit. Ja, og der kunne vi så se, at det er dumt, når det regner. Men ja, det er simpelthen min skyld. Og nu kan jeg slet ikke spille, fordi det lagger. Som I nok kan se. Men det må jeg sgu da lige undskylde. Jeg vil prøve at gøre mit bedste, når det er slækker. Men det er sgu lidt svært. Se igen. Det lægger hver gang jeg kommer ned og rører den her jord. Så nu vil jeg prøve at beholde mig heroppe på. Nu vil jeg prøve at lade være med, når jeg har kun 3 liv. Ja, det er sådan flot klaret, Magnus. Right click here to save. Så står jeg i en eller anden fox hoved. Okay, lad os prøve at tage det stille og roligt. Ja, det var så meget, der er stille og roligt. Jeg ved ikke, hvordan den her video bliver. Men jeg håber da, at folk kommer til at kunne lide den. Der. Og der faldt jeg så noget igen. Nu er jeg ved at blive fucking lidt irriteret. Men ja, vi prøver det igen. Det var lige hurtigt, det der var.
Ja, det var det. Nej. Shit. Nå. Det var den for i dag. Hej hej.